gengæld beskeden på PlayStation i dag, lige da jeg startede op her. Hvad hedder Steffen? Hvad nu, der vil jeg gerne have lov at henvise dig til det navn, du bruger i dit spørgsmål. Hvad hedder Steffen? John! John Hitler! I kan John. I kan John nu. Kan vi ja, tak. Nej, tak. Homos! Kasper, man kan stadig køre dit fjernsyn. Nej, det kan man ikke. Jo, lige lidt. Det kan man også med Søren altid. Jeg fucking hell, prøv at vente mig, mand. Og det bliver bedre. I skulle jo åbenbart skubbe mig rundt. Åh, oh, shit! Hvad laver jeg her? John Hitler! Hvad er det, vi skal, Joachim? Hvad der er loop? Okay. Joachim, det er også noget, man. Uaj! Fuck, hvor fedt! Jeg var lige ved at være bange for, det her, det er en af de races uden loops, som hedder loop. Uaj! Hvor er du henne, Joachim? Jeg er langt foran, tror jeg. Tror jeg også. Så er alting jo sådan, det plejer. Jeg tror snart, jeg har lappet Kasper. Skal du ikke med, Søren? Jo da. Jeg har da sin guitar nu. Åh, frækt. Ej, hvor frækt. Du har briller på. Jamen, jeg var i gang med noget i en Fallout. Luk nu røven. Fallout ender altid med, at man bare sejler rundt og laver alle andre missioner. Ja, hey, det er også det, jeg laver. Er du så en af de der Fallout boys? You're funny. Nej, lad nu være. Something nasty is going on with my controller. Hvad er det? Ja, det er ikke lige sådan, at drejer, så fucker den op og drejer ikke med. Så den drejer, men drejer ikke med. Ej. Så sidder du også og vibrerer dig, eller? Hvad er det her for noget? Ej, vent. Nu når Kasper jo næsten at vinde. Eller kom på anden. Det er ikke rigtigt. Jeg skulle også til at sige, Jorke, man sagde, at han havde lavet ham det. Jeg er ikke kommet igennem det første loop endnu. Der er kun det ene. Okay, men den er ikke kommet igennem endnu. Er der ikke to laps? Er der så ikke to loops i det hele? Nej, det er kun en. Men Kasper, han får en DNF nu. Han er faktisk nok det. Hej Simon! Ja, han er med i dag også. Yeah. Er han ude for sit bur, eller? Det er han ikke. Så er han ned i fjernsyn. Nej. Får man lige en vital, eller hvad? Hold min kæft. Jamen, vi er gået i gang nu. Hvad? Vi er gået i gang nu. Hvorfor fanden har I ikke invited mig? Jamen, du får lige en bagefter, ikke? Jamen, jeg er lige fat med første race, ikke? Ja, men jeg glemte lige at invitere dig. Så det er simpelthen derfor. Det var det, jeg tænkte! Du bliver nødt til at vente 5 minutter, Søren. Undskyld. Nej, jeg klarer den her hurtigt. Skal du tage en spiller, Søren? Nej, det er non-contact, det her. For helvede, hvordan skal jeg så gøre det? Hvad skal jeg så tage en spiller, der non-contact? Oh ja, good point. Ej. Okay. Jeg synes, at lige har spillet, der er lige kommet en masse videoer, hvor jeg faktisk ikke engang er med i. Nu skal du ikke se det. Hvorfor spiller jeg min bedste ven, Joachim? Han er bare den sejeste, Ali. Det er bare nogle tabere uden ham. I burde bare dø alle sammen uden ham. Spil nu med ham, han savner jeg, tror jeg. Tror jeg. Jeg kan se dig, Joachim, men jeg kan ikke røre ved dig. Wow, det er godt. Oj, shit. Hvis det er non-contact løb, så er det også lige meget.
Hvad fanden er det her for noget? Hej Joachim. Hola. Oh nej. Hola, mi amigo. Hvad sker der lige for den her? Prøv at fandme med her igen, dig. Hjælp! shit. Ej, lab 2. Shit. Så kan jeg få lov at lab Kasper den her. Fuck, hvor fedt. Loop. I loop it. Det er om loopen her. Ved I godt, Sørens mor er faktisk også Sørens far. Er det? Ja, der er så meget mand i Sørens mor, at hun har gjort sig selv gravid. Cool. Kom store fris og lille fris. Og jeg er den store af dem. Så sagde jeg lille fris. Jeg friser. Jeg friser. Måske må tøs du synes til at frise lidt. Jeg siger til, at jeg lige tager temperatur på dig med min kødtermometer. Nej tak, du har ikke noget gummi. Hvor kunne du aldrig gummi på en termometer, din spasser? Det var aldrig mad. Det var ikke på køben. Au, jeg kan mærke, at der er 70 grader indeni! For helvede, Joachim. How you do this, Joachim? Kører ordentligt. Ja. Det kan du selv gøre. Ja, det kan du selv gøre. Okay. Det du siger er du selv, for det støj er aktuelt, og du er en fed gammel. Fake and gay. Klap og klap og kage. Så den videre brugt skidt med alle tilbage. Tilbage. Godt, du lige kunne få tilbage med. Ja. Tilbage. Tilbage. Du har 5 sekunder. 6. 5. You did it. Har du givet mig en invitation? Det gør jeg lige om lidt. Fuck up, you fucking cunt. 3, 2, 1. Kig søren. Ja, prøv at gøre det. Vi kigger, hvis han kommer ind. Ej, hvad med, drengping? Du har nemlig ikke lavet sådan en lydfil. En lydfil? Ej, drenge, må jeg ikke være med? Jo, du må ikke være med. Okay, hvad sker der? Luften siger ud af ham. Jeg har lige lukket luften ud af min kæreste. Psssss. Du er sgu da ikke nogen kæreste. Nå. Du er sgu da ikke nogen kæreste. Jeg kan godt lide, at lyden bare lige forsvinder. Ja, det tænkte jeg også lige. Det var lige så højt, så lyden det forsvandt. Hey! Forsvandt det der, hva'? Nej. Det er godt, at jeg ikke har nogen forældre derhjemme mere! Hvis jeg havde stået og banket på det under. Men du har nabo. Jeg er ude af trampologisk have herinde. Det gør det ikke herhjemme, vel Simon? Nej, det er non-contact. Hvorfor fanden tager I mig så med? Så kan det da være lige meget. Yes! Golden boost! Åh, det ser fed ud. Hvordan gør man det her? Holder R2 nede. Farvel med jer. Ja. Farvel, drenge. Oh nej. Ej, hvad laver jeg? Jeg tror ikke, den skal have så meget fart. Den wasted screen, den er fart. Oh my god. Helvede, man. Hvor var alt, hvad jeg kan få ikke den? Se, om jeg kan gøre det på en anden snyde måde. Det var også det, du gjorde med den der wall ride. Nej. Det er Joachim, der gør sådan noget. Nej, jeg tror faktisk, det var Kasper. Ja. Nå, den wall ride der, hvor vi bare kunne komme forbi, hvor vi skulle gå igennem 8 gange. Ja, inde på militærbasen. Ja, jo, det var mig, der blev ved med det. Efter jeg har brugt den 2 gange, så begyndte jeg bare alt muligt andet. Kan I ikke prøve at køre ind i mig, for så kan jeg lige... See you later, guys! Nej, du gjorde det ikke. Jo, han gjorde fandme så. Lab 2. No way. Oh man, det her det bliver noget lort. Bare
Jeg kommer lige her. Wow. You are been led by Kasper. Der kommer Kasper med Kuster. Her kommer Kasper med Kuster og Spam. Gustav, Klude og Sæbe. Er du koncentreret, Joachim? Ja, det er jeg. En lille smule. Det kan man godt høre. Bare hør det på. Jeg vil lige prøve at gå i first person. Joachim, du kender mig med rundt, Joachim, din klamme svin. Ah, okay. Hva? Du har været rundt en, Jelle. Ja. Det har du ikke sagt noget om. Nej, det er jeg ikke altid, skal jeg sige. Det er det sgu da. Ja tak, farvel. Fuck dig, Joachim. Så for kig. Hvor for kig? Kasper klarer den nu. Lad være med at tage til mig, Søren. Jeg spektater, Søren. Okay, Steffen, du er helt bagvej. Det går fuldstændig skævt, det her. Det var ikke lige min, den her. Det må jeg indrømme. Ja, det er rigtigt. Jeg klarer den ikke, Simon. Det griner bare af dig, Søren. Nå, nu får du ikke mad i en uge. Der kan du lære det. Ja, så holdt den kæft. Undskyld. Excuse me, Søren.